Ja, så er det en lidt spændende dag. Vi skal tjekke nogle af de første rovfugles interesse i det nye område her. Og det, som er ekstra spændende lige nu, det er jo, at der kommer en ret frisk vind ud fra klitterne af. Og det er jo selvfølgelig lidt noget nyt, fordi det plejer at være dækket lidt af træerne derudefra. Så nu bliver der altså opstart, lidt turbo på i starten. Så vi må se. Ja, den første, som vi har tænkt, vi skal træne nu her, det er jo Barbetus, vores lammekribber. Han har nogle mægtigt store vinger. Så må det ikke, at han kan få noget frisk luft imod retning ud mod klitterne der. Det er i hvert fald det, som vi helt klart forestiller os. Men vi går i gang med træning, og så må vi se om hvad Barbetus, som han godkender de nye omgivelser her. Det er jo også til dels for deres skyld, at vi netop har lavet området mere åbent herude. Så det bliver spændende at se. Lad os se, hvad der sker. Okay. Ja, som lovet, så er vi jo taget ud i dag for at træne med lammekribben Barbetus. Og i dag der handler træningen både om det velkendte og det, der føles nyt. Området herude er nemlig blevet mere åbent efter landskabsarbejde, som I kan se i nogle af de tidligere videoer. Og det betyder, at fuglene nu møder en anden horisont. Og klitterne de ligger mere frit, som man også kan se lidt her på videoen. Og vinden den har jo selvfølgelig fået bedre fat, og terrænet det opleves helt anderledes. Selv også for vores erfarne fugle, som har set det mange hundrede gange. Og vinden den er lidt frisk i dag, og til tider næsten hård. Og det stiller krav til både flyvning og balancen og koncentrationen for alle parter. For rovfugle er vind jo ikke bare modstand, det er også at det primære værktøj, og noget de lærer at læse og arbejde sammen med. Undervejs så sidder jeg jo også her sammen med Barbetus og bruger noget tid på at tale roligt til ham. Og når omgivelserne ændrer sig, kan selv forskel betyde noget. Nye lysforhold, mere åbne flader, bevægelse af landskabet, alt sammen bliver registreret. Men lige i dag, der virker han noget meget afklaret. Og sandheden nok, at han har helt andre tanker i hovedet. Det er nemlig højsæson for ham lige nu, og Barbetus er meget paringslysten. I hans verden er jeg derfor ikke bare træner, jeg er også hans faste partner og bedste kammerat. Det er en helt naturlig del af arbejdet med disse fugle. Relation, tillid og nærvær, det betyder alt. I løbet af træningen tester vi flere forskellige ting. Vi arbejder med afstand og med reaktion på signaler og med hans lyst til at bevæge sig rundt i terrænet. Det er vigtigt, at han føler sig tryg og nysgerrig på det område, han flyver i. Og så kommer vi til dagens hovedret. Midt i videoen får Barbetus serveret en cirka 40 cm lang kalkunhals. Og det betyder måske, og det lyder også meget voldsomt, men for en lammekribbe er det faktisk en helt naturlig del af kosten. De er specialister i at udnytte knogler og hårdt materiale, som andre dyr ikke kan få noget ud af. At se en lammekribbe spise er derfor altid fascinerende. Det er en præcision og en ro og en effektivitet, som fortæller meget om, hvor specialiseret arten er blevet gennem evolutionen. Træningen herude handler ikke kun om flyvning. Den handler om at forstå landskabet, vinden og relationen mellem fugl og menneske, og om at give fuglen de bedste forudsætninger for at trives. Og i dag ser vi Barbetus tage det hele med ophøjet ro, selv med frisk vind og åbne klitter og forår i blå.